De bliver presset, det gør de. Det er der ingen tvivl om. Og det bliver for mange af dem hårdere end noget, de nogensinde har prøvet før. Kom nu! De kommer til at blive våde. De vil blive kolde. De vil få rigtig, rigtig ondt i benene. Og der er mange, der vil overskride nogle grænser. Så der bliver helt klart problemer derude, og det er det, vi skal prøve at løse. Så det bliver rigtig sjovt som gruppe at se tilbage på, når man kommer i mål. Kom nu i gang! Kom nu, op! I kan regne med! Kom nu! Mega stolt af dem. De har klaret sig ekstremt godt, så det er mega godt arbejde af dem. Godt kæmpe. Super. Tak for jer. Tak. Præcis. Godt arbejde. Godt arbejde. Godt arbejde. Godt arbejde.